Rommedahl spiller faktisk en form for højre bak. Nej, der er Ronaldo. Det var her, han scorede sit første mål på det portugisiske landshold for 6 år siden. Hold da kæft. Prøv nu at se det her. De næste 2 berøringer, 3 berøringer, dem burde vi have klaret bedre. Og det kan han jo altså, det der. Iskold afslutning. Nani serverer den, og han løfter den lige en lille bitte smule over det ben, som Anders Lindegaard strækker ud. Landskampmål nummer 24. Og stjernen over dem alle, Cristiano Ronaldo.